Sådan der. Forhåbentlig kan I høre mig. Og vi har en ny medlem, som er Jonathan, min ven. Trille, hvad var det dit... Prøv at slå enderdragen, hed min verden. Jamen, det er jo ikke det, jeg spurgte om. Nå, hvad spørger du om? Hvad er dit... YouTube-kanal hed. Ja, Tristan spiller Minecraft. med stor T. Ja, tror jeg. Bare så den har 0. Jeg prøvede at uploade 2 videoer, men jeg ved ikke, om de har uploadet det eller ikke. Okay. Jeg har også det samme problem. Jeg har et problem med, at mine videoer kan ikke uploade. Jeg kan ikke tage nogen. Jeg har uploadet nogen, men de går ikke ind alligevel. Nå. Det ved jeg sgu ikke. Men jeg kan ikke finde din kanal. Nå.